Og hun bevægede sig. Er hun ikke nuttet? Hvad gjorde hun, Sofia? Bevægede sig. Hvad hedder hun? Vika. Der fik hun et lille kys. Ja, du må godt have det. Der er små fingre. Hun ligner en lille dukke, ikke? Som der kan røre sig, fordi den har batterier i. Ja, det ligner det, ikke? Hun skal snart have bryst. Op til den. Vil du op til hende? Ja. Forsigtigt. Begge to. Vi skal hele tiden være forsigtige. Hun er meget lille. Ja, det er godt. Nu er vi sammen, Marie. Forsigtigt. Du er dygtig. Ja. Ja, det er jer så. Ved du hvad? Du er blevet storsøster sammen, Marie. Du er blevet storsøster. Og det er du også gange 2 nu, Sofie.